svedent landskab, når man kører rundt uden for stadion her. Hans fra Team Spar-spillet får lov at fortsætte. Alex da Silva. Lad os se, hvor god teknik han har. Vinder og drejer med bolden. Sætter godt op til Kyriakou. Kom fri til spark med sit højre ben. Kyriakou! Der er mål! Og det går desværre kyprioternes vej, og det er rigtig ærgerligt. Spillet godt 14 minutter. Og bogstaveligt talt støjbe ind for Apollon Limassol. Ja, vi må også bare sige, at det er godt lavet. For åbnet Midtjylland op og får Team Spar totalt ud at danse. De der 2 sparkefelter der, og rigtig flot sat ind. Og Kyriakou. Herlambos, Kyriakou og en hilsen der. Jeg skal ikke lige sige, hvilken måned hun er i fruen derhjemme, men en hilsen i hvert fald i retning af privaten. Og det var præcis det, der ikke måtte ske. Vi kan nærmest se det på kyprioterne, der sidder omkring os her. Lige præcis den der gnist, vi ikke vil have kastet på pølen af benzin her. Ja, men igen Midtjylland, altså det bliver sådan lidt for passivt, ikke? Det kommer til at stå for langt nede. Kommer ikke, den sideforskydning er ikke hurtigt nok. Det er jo første omgang Team Spar, der faktisk over og have en hånd på bolden, og når ikke at komme op i presset. Det der med, når man står dybt på banen, der skal presset stadigvæk være aggressivt. Han lider noget dernede. Ja, god finde. Han kæmper lidt med det, Team Spar. Magdal Hente. Masser af plads at arbejde med for Jonas Boring, og så er der 3 mand i feltet for FC Midtjylland. Blandt dem Sørloth, der kommer først her. Sørloth! Ja! Så står det 1-1. Herligt, og så bliver der stille i Larnaca. Og også blandt kyprioterne, hvor vi sidder her. 1-1. Målet på udebane, der kan vise sig at være adgangsgivende, vise sig at blive guld værd, fremragende og revanche til den lange nordmand. Ja, måske den sværeste afslutning af dem alle med hovedet. Men så ved Midtjylland i hvert fald, at han skal spilles nu, Sørloth. Den skal ind i anden sagshøjde. Så skal han nok hætte den i kassen. Men jo igen, hvor relativt nemt, at Jonas Boring kommer fri til det indlæg der. Men tak for det, Sørloth. Ja, manden bag de vigtige mål, så glemmer vi lige afbrænderen for en stund. Indlægget her, og så søger han frygtløst ind i duellen. Det er det. Det er jo nærmest Cornelius-agtigt. Kommer foran sin oppasser der og stanger den i det lange hjørne. Det er rigtig flot hættet ind, og et godt indlæg af Jonas Boring. Vinder mand-til-mand-duellen med franske Valentin Robert, en af de stærke drenge i kyprioternes defensiv, og den der knyttede næve. Vigtigt. Det var vigtigt. Nogle meter. Ind med André Rømer. Lad os håbe, de har talt rigtigt med jyderne derinde efter indskiftningen. Nissen får lov at passere. Det er nærmest utilgiveligt. Chandar. Kæmpe midtjysk fejl. Nissen, der går forbi bolden. Og så flænses natten her i Larnaca af jubelbrøl. Utilgiveligt. Kæmpe fejl. Nu vil jeg bare sige, at Apollon har været langt skarpere på de relativt få chancer, de har haft. Men sådan nogle fejl må man ikke lave på det her niveau. Det bliver straffet. Og jo selvfølgelig ikke bare kun Rasmus Nissens spark ud i natten her, men Drachmanns forkerte beslutning på returbolden, på dødbolden. Det er for mange ting. Det er for mange fejl i en. Der skal selvfølgelig bare en inderside på den. Og den er også rettet af afslutningen fra Chandar, så også marginalerne mod midtjyderne her. Spar, der får styret den op over hårtoppen på Jesper Hansen. Utur. Nedtur. I en og samme bevægelse. Ja, 20 minutter til rest. Så unødvendigt. Og det her stadion, hvor tilskuerne er ganske masser af ting endnu. Men den fornemmelse, vi har her, og vi har jo ikke været i kamp mod dem, det er, at Midtjylland godt kan forvente at skabe chancer igen på MTH Arena. Se bare her, der er altså muligheder til at løbe dybt, og han tager den direkte vej. Sørloth kan blive dobbeltmålscorer. Ja! Alexander Sørloth, dobbelt op i Larnaca. Fremragende. Den direkte vej mod guldet. Og der succes. Han spacerer jo bare igennem det forsvar der, som det passer ham. Den afslutning med venstre ben, den er skarp. Hold da op. Og vandpausen sagt. Jamen Jes Torup, han skal have flere vandpauser. Der var den direkte vej. Den der fuldstændig ukulighed. Direkte kurs mod kassen. Og hvor er de til at tale med i den fase her? Ja, de altså på farten. Der kan de slet ikke være med. Det er jo med bolden. Han bare spacerer.
Vi ser Chandler, der prøver på at komme ind overfra fra sin venstre bak. Der når ikke at komme ind. Og det er jo en klasseafslutning med venstre ben. Lige så skidt hans afslutning var, da han var fri i første halvleg. Lige så køligt er det her. Taler med nogen mand, der lærer. Han bare trækker bolden ind foran sin modstander, så han ikke kan undgå at komme fri. Og hvis han ikke kommer fri, så er det fordi, der bliver lavet straffe på ham. 3 minutter til med vandpause og det hele. Det er ikke ret meget overraskende, synes jeg. Jakulis igen i den bagerste del af feltet, hvor løbende kommer fra hjemmeholdet. Her for eksempel, nej! 3-2 til Apollon. Midtjylland synker dybt og betaler prisen. Så kommer den optur. De kan tage med sig til Herning. Nu har de en sejr at forsvare. Små ting igen sagt. Del Hente. Hvorfor gå op og tage den duel, når der står en mand fri på ydersiden? Fald nu bare ned og lad ham flække den videre. Der er slet ikke nogen grund til det. Situationen her igen, bold ind på forsiden af stopperne. Og Pitas, den unge indskifter, som desværre viser skarphed. De kommer for dybt ind. Ja, får ikke samlet løbende op i boksen. Det er jo alt for nemt. Men det starter med den her. Ked af at sige det. Åndssvag satsning af Magdal Hente i den hovedstødsduel. Fald nu bare ned og tag den returbold.